Okay, nu filmer den. Ivy, er du dygtig til alle mulige ting? Ja. Hvad kan du godt finde ud af at gøre? I will see. I will see. Men du kan se det om lidt. I will see. I will see. Ivy, hvem er det der, den lille baby? Hvad hedder hun? Ivy, hvem er det? What's that? Hvad hedder hun? Hvad er hendes navn? I will see her. Hvad hedder hun? I will Hvad hedder hun her? Har hun et navn? Does it have a baby? Hedder hun Anna? Anna? This is Anna. This is Anna. Hold for munden. I doing it. This is Det kan Anna. du ikke gøre, det er jo det der problem. That's Anna. Godt. Ja, det er Anna, det er rigtigt. I'm going to do this. This is Anna. That's Raven. This is Anna. That's Raven. Ja, vi skal også lægge Raven, for vi skal heller ikke sove, og så til hun skal vågne. I will see. Wow, der kom hendes arme i ud. Yeah. I will see. I will see. I will see. Du kommer til at se lige om lidt, Ivy. Ivy, lad være med at ryste med sengen.